tæpperne. Det er noget, jeg er faktisk er god til. Ja. Og folde. Så er det okay. Ja, men når man jo er så god til mundbørstninger, så er det jo ikke noget nyt. Så er forholdet ikke noget nyt. Så er det bare en ting i dag at arbejde, når man er på mundbørstninger. Det er det. Det kunne godt lide lige lade centrifugen lige tære i det lidt der, men det har den ikke. Nej, heldigvis. Tæppe det der. Det er ærligt, og ligger inde i min underkøje på min køjeseng. Ja. Som der så er blevet vasket i dag på hånden. Ja, han er glad, ikke? Ja, han er glad. Og det er dejligt at blå. Det er det. Det er en god teknik, du har der, skat. Hvad? En god teknik. Eller i Gipsum, eller i Tuxen. Nej, det er ikke vores skat. Nå, vi ses!